har vi Jellings lokalsamfund, og vi fortæller lidt om Jelling. Blandt andet om Sten Festival. Det er det, der står på Jelling. Han bød gøre, de sekunder efter Gorm til fader, og efter Tyra sin moder, den Harald, som vandt sig i hele Danmark, og Norge og gjorde danerne kristne. Tøj, som er Sydhøjen. Den er der ikke rigtig nogen, der ved, hvorfor det blev lavet eller noget. Der er nemlig ikke noget inde i den. Derovre kan man godt se den. Ja. Derovre det er Tyras, som er Nordhøjen. Og det var Gorms gamle første gravplads. Men nu er han begravet inde i kirken. Jeg sidder her med Christoffer, som har boet i Jelling. Eller bor i Jelling. Hvor lang tid har du boet her? Hele mit liv. Hvordan oplever du byen? Fucking kedelig. Aldrig flytter hen. Hvad er det mindre gode ved byen? Mindre gode? Ja. Det er bare Jelling. Ej, giv lidt sådan et eksempel. Hvad er det dårligste? Vores skole. Folkeskolen. Ja. Fredagsskolen. Hvad kan forbedres? At få nogle ordentlige damer. Hvad er det bedste ved Jelling? Det bedste? Det er Jelling Musikfestival. Ja. Hvad mener du om Jelling Festival? At det er så tæt på sådan noget forstyrret der? Nej, overhovedet ikke. Der er masser af damer. Hvilke faciliteter er der til de unge? Sådan, er der klubber og sådan noget? Ja, der er en klub. Der er en klub. Og så er der sgu ikke mere. Hvor hænger du så ud, når du er i Jelling? Hvor jeg hænger ud? Jeg hænger ud med mig selv. Så hygger jeg lidt med mig selv og sådan. Okay, det var det vi havde for Stoffer. På Jelling Festival, og det startede i 1989, bare for at betale til den lokale fodboldforening. Og der er 40.000 deltagere hver år og 5.000 frivillige. Jelling Festival er også Danmarks tredje største festival. Ja, et år og et par dage. Hvordan oplever du så byen? Jamen, den er frisk nok, altså sådan an på hvilket tidspunkt du kommer. Så, ja, men jeg er frisk nok, jo, men bare kald det hvad du vil. Det er som man ser det, ikke altså. Hvad er så mindre gode ved byen? Det er, man mangler de der små komme-sammen-steder, eller miniværtshus, eller noget hyggesteder. Eller, jo, der er krogen, og der er Jelling byens hus, ikke? Altså, det kan jeg jo ikke bruge til så meget. Det er jo, ja, det er alt for dyrt også. Så, jeg tror jeg Okay. Hvorfor har du flyttet til? Jamen, jeg blev faktisk lokket til byen. Kom til Jelling. Dejlig, stille og rolig by. Ja, jeg er gammel mand, 37. Jeg skal falde til ro. Jeg har en dreng over på 6 år. Og vil gerne lige prøve at fingre i jorden, ikke? Og, ja. Hvorfor er du gerne flytte til? Jamen,
Kenneth, det er for lang en periode, hvor det er sådan, så vil du gerne til sommer skulle lidt energi for at komme lidt i gang selv også, og ja, der sker jo det store også. Det er på film. Fuck, det er på film. Fuck, det vil jeg se. Oh my Lad god. Kom så, op i fart. Wow. Jelling. Håber, I nyt videoen.